Har I set Oliver, den dejlige dreng? Han kommer nok ikke, fordi modeller, de er meget besværlige, fætterbimmer. Og de tager slet ikke engang benene ud. De tager ikke benene ud af sengen. Oliver! Vil du have noget at drikke? Så er der lige en til på vej. Din kone forstår dig ikke. Nej, Bjerrehus! Din Søren Ventegodt wannabe! Du er ikke velkommen! Dolf kan ikke lide din slags! Du er jo en slags pedal! Prøv lige at høre. Slap lidt af. Hvad er det? Dolf? Ja, Dolf. Dolf, ikke? Fald lidt ned. Det er nytår, og vi skal have det sjovt. Og vi skal bare ind til Bimmers fest og fyre den af, ikke? Ja, slap lidt af. Ikke? Ja. Vi ses. Hey, nu slapper du af. Slap nu af, Dolf. Hey, pas på det kønne ansigt, mand. Kom nu ud, Bimmer. Kom nu ud til festen. Kom nu, du er medvært. Oliver, Kom nu, Bimmer. den dejlige dreng. Jamen altså, der er nu sket det, at Bimmer har låst sig ude på badeværelset, fordi han er blevet trist over, at Oliver Bjerrehus ikke er dukket op. Bimmer, kom nu ud. Nej, festen er fiasko-dreng. Ej, den er ikke en fiasko. Der er tropisk stemninger ude. Altså, det er Fiji, det er Bali, det er Ghana, det er pragtfuldt, det er simsalabim. Bimmer, han er dejlig. Kom nu ud. Jeg kan lide mig længere, dreng. Okay, ja. Jeg vil lige forsøge at få Bimmer ud fra badeværelset. Imens der skal vi lige se et indslag. Det handler om Dolfs ambition om at skabe den perfekte kriger. Det kan jeg lige se, imens jeg arbejder med Bimmer her. Så. Her er verdenshistoriens største personligheder. Vi starter med Steven Seagal, så har vi B.S. Christiansen, Chuck Norris og til sidst prins Joachim. Deres gener skal vi bruge til at skabe et nyt menneske. Den ultimative dræberrobot. Men det kræver en kvinde at føde denne kriger. Med andre ord, vi har brug for en avlskro. Der er 2 muligheder, Wulf. Cecilie Frøkjær og Andrea Elisabeth Rudolph. Hende her, hun er frugtbar, men sorthåret og dermed en doven latino. Og det her eksemplar, hun er lysthår. Ergo, hun skal føde fremtidens leder. Dolph, hvad er det der? Det er en sprøjte med flydende gener. Eliten sæd. Det er et mix af gudesaft fra B.S., Seagal, Chuck Norris og prins Joachim. Dolph, altså, hvor præcis har du fået fat i det? Hold nu mund, Opit! Kom så! Operation Avlsko går i gang! Missionen træder ind i sin første fase. Wulf og Dolph opsøger Cecilie Frøkjær. Din opgave er at få tøjet af avlskoen, så Dolph kan komme til med sprøjten. Kan du finde ud af sådan en simpel opgave? At få tøjet Cecilie Frøkjær? Ja, det tror jeg ikke skulle være noget problem. Hej. Hvad er vi? Dag, Sille. Wulf og jeg er bare kommet helt tilfældigt forbi, uden skumle bagtanker. Giver du en kage og en kop mælk? Jeg skal altså godt nok gå lige om lidt. Ja, tak. Så flytter du dig. Tak skal du have, Cecilie. Det bliver kort. Det er bare, vi skal bare lige sige hej og sådan noget, og så... Jamen, kom ind for. Tak. Det er altså ikke for at være uhøflig, men jeg skal gå, og jeg er en lille smule sent på den, så... Jamen altså, Cecilie, du skal slet ikke være bekymret. Det kommer ikke til at tage særlig lang tid, og det kommer til at blive helt smertefrit. Bare roligt. Undskyld mig, hvad er det der? Cecilie, lad mig starte med at sige, at jeg synes, at du er pragtfuld. Du er kvindekønnet svar på Helmut Lotti. Dit hår er helt rent og tysk, og hver enkelt hårlok er som et lille, lyshåret barn med en bazooka. Det, der gror på dit hoved, det er ren apartheid. Tillykke! Ja, godt. Fino. Cecilie, et øjeblik. Dolph, kom lige med. Vi skal lige tale sammen. Her, kom lige. Kom så. Okay, nu skal du høre en gang. Altså, hvis jeg skal score Cecilie Frøkjær, hvis jeg skal forføre hende, så er jeg altså nødt til at få noget plads. Jeg er nødt til at være alene med hende. Okay, Wulf. Men du kender dit ansvar. For tøjet er det kvindelige mirakel. Så holder Dolph vagt. Fino, godt. Så bliver du lidt her, og så går jeg i sving. Fordi jeg kender nogle tricks, som jeg ved, det kan hun ikke modstå. Cecilie? Jepper. Må jeg gerne have lov til at rose dig? Ikke alene er du en smuk kvinde, men du er også en fantastisk journalist. Tak. Jeg har set dig på tv. Jeg synes, den måde, du griller dine gæster på, det er simpelthen så ophidsende. Altså, du griller dine gæster med dine spørgsmål, som om de er en slags pølser på en grill. Altså, prøv lige en gang. Hvad er det, der foregår? Du skal ikke fornægte det. Du kan godt lide, når en mand som mig siger pølser. Frankfurter. Langelænder, Cecilie. Undskyld mig, nej tak. Dolph kigger lidt på tingene. Hvad er det? Kedelig. Næste ting. Kedelig. Hvad er det?
Polykolder. Det forstår Dolf ikke. Hvad er det? Også polykolder. Hvad er det for noget? Hør Cecilia, nogle gange der står man jo med en pølse, og den er så smuk, som man tænker på, at den her pølse vil man gerne dele med en kvinde, fordi der er en forbindelse mellem erotik og pølser. Cecilie, hvad er det her? Ja, det er hårfarve, det der. Hårfarve! Dolf bliver pludselig mistænksom og meget bange. Prøv at høre her. Jeg er jo ikke ægte blondine. Altså, hvis man er ægte blondine, så ser man jo for eksempel ikke sådan her ud indeni, vel? Det betyder, at du har løjet. Du er altså slet ikke perfekt. Det vil sige, at du arbejder for Al-Qaida og er terrorist, ligesom Poul Krebs. Cecilie Frøkjær, du har svigtet Dolf. Wulff, hold op med at score hende. Hun er ikke det værd. Hun er ikke tysk. Gentager. Cecilie Frøkjær er ikke tysk. Dolf. Kom så, og Cecilie, bare behold dit tøj på. Du må og skal aldrig forplante dig. Ja, men ved du hvad, jeg har faktisk allerede 2 børn. Hvorfor er der ingen, der griber ind, når sådan nogle katastrofer sker? Cecilie Frøkjærs gener lever videre. Ring til ordensmagten. Ring til byens bedste legemordere. Skøge på fri fod. Kom, Wulff. Ud! Kom så, Dolf. Ud! Det var en fejltagelse. Dolf er blevet narret. Ført bag lyset af polykolder. Vi er nødt til at gå til plan B. Andrea Elisabeth Rudolf. Hun er ikke raseren, men hun har et stort plus. Hendes legeme er tydeligvis overordentligt frugtbart. Strategien er klar. Denne latino skal bekæmpes på sin latino hjemmebane. Og Wulff, du skal være agent. Jeg gider ikke. Jo, for at få tøjet af hende skal du forvandles. Yes, sir. Nyt look til freak. Vi skal nok få dig ændret, så hun kan lide dig, Wulff. Dolf henter kostyme. Du er nu Andrea Elisabeth Rudolfs mandetype. Du er Antonia Banderas part 2, også kendt som Sove. Du er latino-lokke-mad, Wulff. Dolf bliver her med sprøjten. Nu går du ind, og så forfører du hende med latino-charme. Det Klund skal af. Det er nemt. Du har 35 sekunder. Kom så, Don Wulff. Hej, Wulff. ¿Cómo estás? Hyggelig at møde dig. Hej. Hola. Du ser helt anderledes ud i virkeligheden. Jeg kunne næsten ikke kende dig. Hvad har du gjort ved Dolf? Jeg troede altid, du havde ham med. No hablo inglés. Hvad for noget? Jeg tror ikke, jeg forstår. Vil du ikke have noget vin? Jeg synes ikke lige, vi kender hinanden så godt. Nej. Han er elendig som kvalmende middelhavstype. Skråstreg asshole. Dolf skal i aktion. Dolf må hjælpe. Goddag, kommende fødselsfabrik. Hej. Wulff, du er en fiasko. Dolf overtager. Andrea, nu forfører Dolf sig med spaniolertricks. Hvad er det, han laver? Dolf danser flamingo. Det er for at være på bølgelænde med dig. Klik, klak, med dem her kastanjetter. Jeg forstår ikke noget af det her. Er der ikke nogen, der gider forklare mig, hvad det her går ud på? Dolf, stop en gang. Det her, det kører ikke. Giv mig den der. Det går ikke. Altså, vi er nødt til at stoppe. Altså, missionen er afblæst. Hvad er det der? Ikke noget. Sådan. Færdig. Dolf, glem det. Wulff, han har lige hældt elitensæd ned i din tomatsuppe. Undskyld, elitensæd. Altså, hvad er det, I snakker om? Det er gudesaft. Det skal ind i dig, Andrea. Drik den tomatsuppe. Hvad går det her ud på, helt ærligt? Jamen, det er fordi, altså, jeg skulle lige charmere tøjet af dig, og så skulle du insemineres med noget sæd for at skabe fremtidens leder og sådan noget. Fordi, altså, du er sådan en, jamen, altså, du er sådan en avlsko. Skal du godt snart til at have dig et liv? Ja, Wulff. Skal du ikke snart have dig et liv? Wulff, jeg
Jeg skulle aldrig have givet dig chancen som scorekale. Jeg burde have ringet efter Bille August. Jeg er ikke sikker på, at Bille han vil deltage i sådan noget her. Jo, den mand horer med alt og alle. Der findes intet nulevende menneske, Bille August, han ikke har befrugtet. Faktum. Han er syg, men effektiv. Problemet med dig, Wulff, det er dit udseende. Du ligner jo resultatet af et sygt samleje mellem en chimpanse og et stykke med dyrlægens natmad. Og det er indiskutabelt. Yes, sir. Her slutter Operation Avlsko. Missionen må afblæses. Bimmer, kom ud. Jeg har noget tropisk her. Kom ud. Jeg kan ikke mere. Hør nu engang, Bimmer. Det drejer sig om Oliver Bjerrehus, en herremodel, altså. Oliver, du drikker for meget tjal. Mindst 4 liter cannabisjuice om dagen. Og du har et ansigt, der ser ud som en måge, har siddet oven på dit hoved og bare skidt løs i 29 timer uafbrudt. Det er et faktum. Sådan er det bare, Oliver. Du skulle da selv en defekt flodhest, mand. Dumme lydmand. Dolf har ikke lyst til at sige, hvad dit hoved ligner. Men hvis du nogensinde skal have en ansigtsbehandling, så skal den foretages af en gynekolog. Siger du, jeg minder om vagina? Det er sgu da fedt, mand. Det er da sådan en slags krevinet. En vagina, mand. Sådan en erotisk krevinet, der kan føde børn. Aldrig har et menneske sagt noget så dumt og så dumt. Lydmanden Rico, så dø! Nu! Dø, Rico! Dø! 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 Hvad sker der? Sygt, mand. Han er skuffet. Kom nu, Bimmer. Seriøst, nu skal du ud. Altså, der er tv på, der er kamera og alt muligt. Det er din nytårsfest. Altså, kom nu, for fanden. Det er tropisk ud. Han er Mr. Universe er kommet! Hey! Bimmer! Oliver! Bimmer! Nej! Der er du, dreng! Nej, hvor har jeg savnet dig! Nej, hvor er du dejlig! Nej, du skal have et mellemkødskys! Nej, hvor er du dejlig, dreng! Har du set den belgiske larve? Har du nydt den belgiske larve? Så Ja. Kom alle sammen, så er der nytårsfest! Ej, hvor er det dejligt! Simsalabim, nytår det er dejligt! Simsalabim, nytår det er dejligt! Simsalabim, nytår det er dejligt! Det var vores nytårsshow. Det er Fiji, det er Bali, det er Galan, det er pragtfuldt. Det er Simsalabim. Bimmer, han er dejlig. Tak for i aften og godt nytår!